Sofus Espersen. Hej Sofus, Hej. Jeg hedder Anne, og velkommen til Nørgaard Designs. Vil du starte med at fortælle mig lidt om dine faglige kompetencer? Hvad kvalificerer dig til jobbet? Ja, jeg kan godt lide at lave sådan noget på computeren, og så bliver jeg god til at tegne og sådan noget. Ja. Hold da op, Sofus. Hvor har du bare udviklet dig, siden du første gang kom til det her kursus. Og nu er jeg bare helt tryg ved at skulle sende dig ud på arbejdsmarkedet, hvor du skal søge en masse gode jobs. Kan du have held og lykke med det? Jo tak. Glæder mig til at komme ud og prøve det i praksis. Hvor er det dejligt. Hej. Hej. Sofus Espersen. Hej, Sos. Hej Anne. Velkommen her til Nørgaard Designs. Tak. Til at starte med, så kan du fortælle mig om dine personlige kompetencer. Hvad kvalificerer dig her til jobbet? Jamen, jeg har mange års erfaring med grafisk design, og jeg synes bestemt selv, at jeg har en bred ekspertise inden for marketing og klientelanalyse, så jeg tror helt bestemt, at det vil være perfekt til jobbet. Det lyder perfekt.